Så er jeg lige nødt til at uploade nogle filer. Så tager jeg lige hele stakken her igen. Men når man uploader filer, så bliver man taget igennem de her steps. Den første, det er den her udfyldelse af metadata. Den trykker jeg lige cancel til. Men så ryger man videre til den her underretning. Og i det er det muligt at søge den her liste. Så kan man også gøre det, at man også bruger de her adgangsrettighedsgrupper til at ligesom blive de her notifikationsgrupper. For eksempel, så man hurtigt kan underrette de rigtige. Og dermed så kan man for eksempel vælge, nu vil jeg gerne underrette, det kunne være IKT-gruppen, det kunne være bygherre, det kunne være udførende. Vælge den her gruppe, hakke alle af, og så sende den.